Der er der ikke... Hvorfor er der ikke lys på? Så er der lys på. Sådan, er der lys? Der er lys. 3, 2, 1, action. Filmer vi? Vi filmer. Fedt nok. Hey, det er Slampion Rollespil, og vi går klar til vores Halloween-spil. Som vi nok kan se, så har mig og Jens lige haft det sjovt. Jens er vores kameramand lige i dag. Wihii! Så kan I se, han er også glad. Og David? Jeg er død. Det er min rolle i dag. Ja! Jeg brækker benene, og så nu er jeg død. Ja! Så skal vi have vores skøre magiker til at leve mig op her om en halv times tid. Og så skal jeg gå rundt og jagte folk. Og i mellemtiden, så hænger du bare ude i parken. Jeg hænger bare ude i parken, altså. Og nu må vi se jagte folk. Kan du ikke lige holde op med at dingle? Jeg prøver lige at stoppe. Okay. Jeg tror jeg er selv nu. Og det virker faktisk meget godt med at dingle rundt. Ej, hvor ser du creepy ud. Så skal jeg skubbe mig hjem? Det er godt. Ja, tak. Det er skønt. Okay. Det var bedre, man dinglede. Yes, okay, godt. Vi er færdige med at optage.